Man har i masser af år arbejdet med ergonomidelen, man har gjort meget, man har arbejdet med hjælpemidler, man har arbejdet med organisering af arbejdet, men man kan ikke rigtig se en nedgang i rapporteringen af dem, der melder sig syge på grund af smerter i ryg, skulder eller nakke. Så det vi gerne vil sætte fokus på, det er, at vi skal selvfølgelig stadigvæk kigge på, hvad gør man på arbejdspladsen. Vi skal stadig arbejde med ergonomi, men vi skal også prøve at se på, passer kroppen til det job, man har. Kan vi forlænge banen lidt mere, hvis vi arbejder på at styrke vores egen krop. Hvis vi styrker vores egen krop, så bliver de belastninger, som arbejdet udsætter os for, de bliver mindre, og på den måde får vi mere overskud til, når vi kommer hjem fra arbejde. Og det er også vigtigt at sige, at det her med smerter i muskler og led, i hvert fald i forhold til at have ondt i ryggen, har det meget sjældent en enkeltstående årsag. Vi kan ikke sige, at det er arbejdet alene, der er skyld i det. Der er andre faktorer, der spiller ind. Nogle kender vi ikke, nogle kender vi. Man kan have ondt i privatlivet, man kan være stresset. Og så for smerterne, så kommer de til at fylde mere. Nogle smerter, som muligvis stammer fra arbejdet, muligvis stammer fra noget helt andet. Hvordan skal de enkelte arbejdspladser så håndtere det her? Fordi altså, hvis det ikke er nok med hjælpemidler, og man har fokus på, hvordan vi løser de specifikke arbejdsopgaver, men mere tænker det som en helhed, sådan som jeg hører dig. Hvordan gør man det så på arbejdspladsen? Det vi gerne vil have arbejdspladserne til, det er at tale først og fremmest om deres holdninger til smerter. Også tale om, hvad gør vi, når der kommer nogen og siger, at de har ondt? Er det overhovedet okay at bringe det på bane? Og så vil vi gerne talesætte, at det kan være lige så stor omsorg at bede folk om at komme og gøre en lille smule, fra for at sende dem hjem i seng, fordi vi ved, at hvis de lægger sig ned, så får de meget sværere ved at komme i gang. Det er sådan en del af det, at vi prøver at tale om smerter. Så vil vi også gerne have, at man får øjnene op for at huske at bruge sine hjælpemidler. Vi skal netop ikke smide de her ting væk. Vi skal også kigge på vores arbejdsorganisering. Nogle gange sker der det, at vi har for travlt, så får vi glemt at bruge de hjælpemidler, der rent faktisk er. Hvis der er en, der har en lille smule ondt, så har vi ikke plads i vores arbejdsorganisering til at beskytte dem. Så vi vil gerne have, at man får dialogen lidt i fredstid. Prøver at tænke i. Vi vil rigtig gerne have, at det er noget, man arbejder med i fællesskab. Når man hyrer sådan rejseholdet, og jeg decideret kommer ud, så tager vi jo fat i, at det kan godt være, at det er et team, der har sagt, vil I komme og tale med os, men så gør vi opmærksom på, at vi er der som individer. Der er noget, jeg selv kan gøre for at kigge på, om min krop passer til mit job og omvendt. I teamet kan vi holde lidt øje med hinanden, lære hinanden gode vaner i forhold til arbejdet, huske hinanden på at variere arbejdet, huske hinanden på pause. Vi taler om, hvad skal ledelsen gøre, og hvad skal organisationen bidrage med? Skal den bidrage med nye hjælpemidler eller tid til at træne? Så vi vil rigtig gerne have, at man ser på det som et hele, hvor alle har noget at bidrage med, hvis vi gerne vil have vores medarbejdere så længe som muligt, og hvis vi gerne vil have mindst mulige smerter på grund af arbejdet. Super.